Så tror jeg lige, vi skal ud og have en time-out. Jeg får en Kasper. Vores mor har skrevet under. Vores mor. Kasper, den har din mor jo ikke skrevet, den her. Det er jo... Vi skal lige prøve noget alle sammen. Ja, for det er Pokémon-kort. Ja, det er flot. Vi skal lige prøve noget alle sammen. Det er sådan, når vi begynder at tælle ned fra 10, så skal I bare skynde jer herhen. Og sæt jer ned. Jeg er 6 år. Det var fordi, jeg har altså leget med sne i børnehaven i dag. Er der andre, der har leget med sne i børnehaven? Nu skal vi ud og synge en tur. Så I skal finde sammen 2 og 2 og gøre det så meget Benjamin. Og vi sammen sammen. Blev jeg købt, blev jeg solgt, blev jeg pludselig varm på en egen. Sådan der, yes! Ligesom sidste uge, hvor vi viste verden din tissemand. Benjamin. I skal være med til opvarmning. Jeg har taget min hoved! Ja, men hvis I ikke har opvarmning, så må I ikke noget. Træner. Må vi se din Kom så, udvarm op. Må vi se din tissemand, træner? Kom med kære. Sådan der, udvarm op. Sportslig, jeg ved ikke, om det, hvis jeg ikke får min. Du får ikke lov at være med, hvis du ikke kommer op. Og du får ikke din hus op.
himmel er blå, nu er jeg på vej, og jeg glæder mig til det, der skal ske. Sig til de andre, at jeg er på vej, og jeg nyder hvert et skridt, jeg tager. Der er sol overalt, nu er jeg på vej, og jeg smiler til alt det, jeg har. Det er dejligt at rejse afsted med en ven, til trods for at vi langt fra er ens. Og historier fra vores rejse spreder smil, og mit hjerte svæver op. Så sig til dem, at